Okay, i dag så er vi ude og sætte op på nogle hylder, og indtil videre ser det sådan her ud. Og vi laver en vlog i dag, fordi vi keder os, eller at vi reklamerer. Okay, så vi er blevet så langt her indtil videre. Vi mangler lige heroppe, og så skal vi have noget her på væggene. Fordi det har vi ikke helt. Jeg ved ikke, hvad vi skal stille herinde, fordi det er lidt svært at se, når man går sådan her. Men ellers er det meget fint. Så det er det her, og det her. Det her. Og det her blev vist vores endelige resultat. Og først er der her, og her. Og så er der også lidt her. Og så er der også her. Må gå væk. Og så er der også lidt her. Og det var faktisk det, vi lavede i dag. Mange tusind tak, fordi I så med. Hej hej. Hopper ud i bilen. Ja.